Nu er vi i gang. Nu er den i gang. Godt. Hvad er du i gang med? Ja. Nu skal du fortælle fotografen. Jeg bare for at se, vi er ved at afstilke hyldebærene. Så, og det er den mest effektive måde at gøre det på. Og så får man ikke bittersaft. Jeg ved godt, jeg er ikke god til at være... Jeg er jo ikke god til at være skuespiller. Men jeg kan lave mit arbejde. Så det er fidusen ved det. Det er ikke mange, der kan det her. De gør forkert alt sammen. I se, den er bagerste hånd, den skal ikke så hurtigt. Du skal trække noget mere i stilken, så de kommer derned. Okay. Hvorfor er det, du ikke vil have stilke med? Hvorfor vil du ikke have stilke med i gryden? Stilke det giver bittersaft. Stilke, det giver bittersaft. Yes. Så det er ikke så godt. Så det er derfor, jeg kan lave noget fantastisk god hyldebærsaft. Og så skal de helst være pænt sorte alt sammen. Ja. Men når man så skyller dem, så får man det så alle de grønne bær og dem, der flyder ovenpå, det bliver kasseret. For det er jo noget i vej med. Hvis de flyder ovenpå, er der noget i vej med dem. Ja. Og så er de sorte bær. Ja. Det er simpelthen kun bare med at lave et ordentligt produkt. Hvor har du købt det fine udstyr henne, du sidder på? Det har jeg ikke købt, og det her det er en af Brugsens kasser. Nå, det skulle du ikke. Og den anden, det er et gammelt køleskab. Okay. Jeg går ind for genbrug, jo. Jo. Det er også derfor, jeg har haft sådan nogle gamle kærester altid. Men det er hende der, hun er ved at sige her, hun er for ung, det sagde jeg til hende. Og hun er for ung. Men det er da meget fint, ikke? Jo. Hvor mange kilo bær får du lavet i år? Hvad? Hvor mange kilo bær får du lavet i år? Hvor mange kilo bær? Ja, men jeg har sådan en spandfuld her. Det er en amerikansk honningspand. Hvis den er fuld af plukkede bær, så får jeg cirka 6 kilo. Jo. 6,5 kilo bær, hvor det er grovrenset her. Ja. Og så går det stadigvæk mere fra, når det bliver renset inde i vasken. Og der kan du få, der skulle du næsten, du kan stoppe det her, og så kan du se, når vi går med derind, kan du fortsætte der. Ja. Godt.